3. 1, 2, 3. Nu! Hvilket leder os frem til konklusionen, som i virkeligheden passer meget godt med det, vi startede herovre med. Hej nu, følg lige med. Ja, så tror jeg i virkeligheden ikke, at det kan siges meget tydeligere. Så. Er du med? Ja. Ja. Jeg tror måske, at jeg ikke lige forstår det der matematik. Men det er jo det hele. Ja. Men altså, kan du ikke bare fortælle mig det der, som du gerne ville sige? Altså, vi er sgu da voksne mennesker. Så. Hvor mange er der her? Ja, hej nu. Der er 2. Ja. Og hvor mange er der her? Ja, der er 1. Godt, hej nu. Så hvad er bedst? Du må gerne lige tænke lidt. To er bedst. Og hvor meget bedre er det så? Ja, det er dobbelt så godt. Præcis. Hvorfor? Ja, fordi at vi er dobbelt så mange. Præcis. Heino og Jakobs one-man-show. Dobbelt så godt, for vi er dobbelt så mange. Glæder til efteråret 2013.